Det er jo lidt en syret oplevelse at vågne efter sådan, du kan bare ikke bevæge dig overhovedet nærmest. Jeg brækkede nakken i 2019, hvor jeg hoppede ud fra en badebro. Det resulterede i, at jeg blev lam fra lige over brystet. Så jeg husker det hele. Jeg lander med hovedet først nede i bunden, og allerede derfra, hvor jeg lander, der kan jeg bare mærke sådan et sus i kroppen, eller sådan et stød igennem kroppen. Og så kan jeg bare ikke bevæge noget som helst mere. Jeg har jo fået flere operationer, som har gjort, at jeg kan meget mere, end jeg kunne før. Og det gør jo også, at man bliver mere uafhængig af den hjælp, man får tilbudt. Hvilket også er, altså uden den hjælp, jeg får tilbudt det, så vil jeg ikke kunne have det liv, jeg har nu her. Ikke? Ja, altså, jeg kan godt se, at mange folk synes, at der er mange begrænsninger, og det er der også, men man lærer at leve livet på ny og finde nye veje, og lige pludselig så tænker man faktisk ikke over alle de begrænsninger, så tænker man bare over, at det er da fedt at kunne det her, det er da fedt at kunne komme ud og sejle, det er fedt at komme ud og cykle. Det er sådan næsten ligesom at skifte sko. Ja. Jeg tror lige, jeg skal have nogle solbriller. Altså, ja, hans arme og ben. Det han ikke lige kan nå, det kan jeg nå. Vi snakker jo meget om fortalt en masse ting og oplevelser. Ja. Det får man altså, så ja. Jeg tror heller ikke, jeg kunne være hjælper for alle. Så man nu og Lukas og mig, vi klinger så godt sammen. Vi klinger det meget godt og har mange ting at snakke sammen. Og bestemt. Nogle gange så... Lidt for mange. Ja, der er jo lidt for mange ting, så glemmer man tiden. Og, men sådan er det jo. Altså, sådan er det jo fint, og så kan man jo sige, at man har valgt rigtigt. Ja. Lige her nu. Lige ned ad vejen her. Jojo. Det kræver også noget at have en hund, det er klart. Og man har et ansvar at skulle komme ud og lufte hende og ja, sørge for, at hun også får det liv, hun fortjener. Hvad laver du? Hvad? Altså, cyklen giver mig jo mulighed for at komme afsted alene og selvstændigt og komme ud til venner og komme ud og gå en tur med hende og til fys, whatever. Altså, det giver mig en stor frihed, at jeg bare kan spænde den her cykel på og komme afsted. Der er altid nogen, der har det værre end en, og i forhold til det, der er sket, så har jeg det faktisk rigtig godt og kan rigtig mange ting. Få en hund er et stort skridt. Købe en lejlighed, som jeg har selv købt min egen lejlighed. Stort skridt, ikke? Altså, det skal hele tiden noget, og det er da sindssygt taknemmelig for. På sigt vil jeg også kunne lære at lave flere ting og nyde livet på den måde.